Tænk engang, ikke? Det er fantastisk. Tak, Lars. Tak skal du have, Camilla. Stort tillykke til jer alle sammen med de 100 år. I holder jer ufattelig godt. Og det hænger jo sammen med, at spejderbevægelsen ikke er sådan en støvet organisation, men er en bevægelse i evig udvikling. Jeg glæder mig utrolig meget til at komme her i dag. Jeg glæder mig så meget, at jeg faktisk kom allerede i går aftes. Og jeg må sige, for sådan en som mig, som ikke har været på korpslejr siden Langeskovslejren, så var det næsten ikke til at kende det hele igen. Der er sket utrolig mange ting. De grønne spejdere, de er både 100 år gamle, men samtidig meget moderne. I holder jer rigtig godt. Jeg vil ønske jer et stort tillykke med fødselsdagen. Og så vil jeg også gerne have lov til at sige tak for alle de oplevelser, jeg selv har fået med de grønne spejdere, siden jeg selv startede som 6-årig og holdt ved op til midt i 20'erne, hvor politikken kom til at tage over. Men som man siger, en gang spejder, altid spejder. Derfor er det eneste, jeg har tvunget mine børn til, det er at tage til spejder bare én gang den første gang. Og derfra har det været op til dem selv, om de vil fortsætte. Og jeg er glad for, at begge mine drenge er med her i dag, og at min datter starter som leder efter sommerferien. Af samme grund vil jeg også gerne benytte lejligheden til at sige tak til de ledere, som gør et helt fantastisk, utrætteligt, frivilligt arbejde for at skabe så fantastiske oplevelser for så mange unge danskere. I gør en utrolig stor indsats, og det vil jeg gerne både som far og som statsminister takke jer alle sammen for. And then finally, if you will excuse me, I want to send special greetings to the more than 700 foreign scouts from more than 25 different countries who have participated in this event in Skive this week. It truly shows that the Scout movement is an international movement. And I am convinced that we will be able, not personally, but people who follow us, will be able to celebrate not only 100 years birthdays, but 200 years birthdays and 300 years birthdays, because this movement will last forever. Så stort tillykke til alle sammen. Ha' en fortsat god lejr, og ha' en rigtig god sommer alle sammen.